Børn udsat for vold kan nu få egen rådgiver hos børnetelefonen. Børn og unge, der oplever vold i hjemmet, kan nu få et særligt rådgivningsforløb hos Børns Vilkår gennem børnetelefonen. Det nye tilbud betyder, at barnet kan tale med den samme rådgiver flere gange, i stedet for at møde en ny hver gang. Det kan være afgørende. For børn, der lever med vold, bruger ofte lang tid på overhovedet at forstå og sætte ord på det, de oplever. Mange føler skyld, skam eller frygt. De kan være bange for, hvad der sker, hvis de fortæller sandheden. Vil deres forældre blive straffet? Vil familien blive splittet? Vil nogen overhovedet tro på dem? Derfor er én samtale sjældent nok. Med det nye rådgivningstilbud kan børn og unge nu få et længere samtaleforløb med den samme rådgiver, som har særlig viden om vold, underretninger og det kommunale system. Samtalerne kan foregå anonymt, og barnet bestemmer selv tempoet. Målet er at give barnet tryghed nok til langsomt at åbne op, og måske på sigt få mod til at søge mere hjælp. Behovet er stort. En undersøgelse fra Børns Vilkår viser, at hver 6. elev i 8. klasse har været udsat for fysisk eller psykisk vold det seneste år, og hver 3. af disse børn har ikke fortalt det til nogen. Derfor kan en fast rådgiver være et vigtigt første skridt. Et sted, hvor barnet bliver mødt med tillid. Et sted, hvor nogen lytter. Og et sted, hvor barnet ikke står alene med volden. Børn, der lever med vold, fortæller det ofte ikke til nogen. Nogen fordi de er bange, andre fordi de føler skyld eller skam. Derfor kan det gøre en enorm forskel, at et barn kan tale med den samme rådgiver flere gange, i stedet for at skulle starte forfra hver gang. Nu kan børn udsat for vold få deres egen rådgiver hos børnetelefonen. Et trygt sted at fortælle i deres eget tempo. For nogle børn kan det være første gang, nogen virkelig lytter.